Godmorgen. Hvordan var din weekend? Det var jo det samme som din. Så det kunne være bedre. Jeg gider ikke møde op på arbejde i dag. Træt af min chef. Det er lige meget, hvad jeg gør. Måske burde du lytte til ham. Hvad mener du? Jeg synes, han er meget fornuftig. Det kan du da ikke vide. Han kritiserer alt. Han er da konstruktiv. Konstruktiv kritik. Hans første firma gik konkurs, og hans første kone gik fra ham. Tror du virkelig, han er i stand til at give konstruktiv kritik? Han er vel lært af det. Jeg har hørt, at han var voldelig mod sin første kone. Det skulle ikke undre mig, at han også var voldelig mod sin nuværende. Ved du, hvad jeg tror? Jeg tror, du skifter emne. Spis din morgenmad. Du er stadig ikke kommet over hende. Du har ikke engang været i forhold med hende, så går du videre med dit eget liv. Jeg kunne være sammen med hende, hvis hun ikke havde misforstået mig. Du bliver ved. Hvordan kan du holde det ud? Tak for morgenmad. Nej. Jeg kommer for sent til arbejdet. Du har stadig en sms'er, har du ikke? Giv mig mobilen tilbage. Jeg tror ikke, jeg får flere chancer, hvis jeg kommer for sent i dag. Stop. Vil jeg ikke give mig mobilen tilbage? Måske er det godt, hvis du bliver fyret. Nogle gange er det godt at ramme bunden. Jeg kan se, at du kun har beholdt de søde sms'er. Ulrik, fuck. For at være helt ærlig, så tror jeg, der er for meget lort i dit hoved. Du bliver nødt til at starte forfra. Jeg ved ikke hvordan. Giv slip på mig. Stå på egen ben for en gangs skyld. Jeg forstår ikke. Hvad prøver du at sige? Jeg er luft. Så fat det dog. Jeg forstår ikke, hvad du prøver at sige. Jeg tror godt, du er klar over, hvad der sker her. Hvad? Du skal ikke kæmpe imod. Det passer ikke. Hvad passer ikke? Virkelig. Du er virkelig et røvhul, du er. Din fucking nar, du skal ikke tage pis på mig. Du tager pis på mig. Og ved hvad? Olé. Jeg tror, jeg er klar til audition. Det er bare det, jeg vil sige. Jeg skal bare lige... Den der grædscene, den er lidt... Ja, godt nok er sådan en underlig manuskript her, jeg har fået. Hvad fanden skriver sådan noget? Ja, men skal vi mødes senere? Okay, fedt. Ja, op. Bye.